At jeg endte med at melde mig til X-Factor var sådan lidt spontant. If I caught the world in a bottle and everything was still beneath the moon. Jeg sad og så programmet, som jeg tit har gjort, sammen med min lille Peter, der tilfældigvis også har respirator. Og så snakkede vi om, at det kunne man sådan set også godt gøre, selvom man ikke kunne trække vejret selv. Og det kunne også på en måde være meget sjovt at se, om man kunne komme igennem en audition på helt almindelige vilkår, uden at dommerne overhovedet vidste, at man havde en respirator. Selvom man ikke kan trække vejret selv, selvom man ikke kan gå selv, selvom man ikke selv kan børste sit hår. Så hvis man får den hjælp, man har brug for, så kan man faktisk rigtig meget alligevel. Det kan betyde noget både for de mennesker, som måske selv sidder og er børn med kørestol eller respirator, at de kan drømme om også at blive popstjerner en dag. Og det der med, at når man har set noget på tv, så er det afmystificeret. Det tror jeg faktisk ikke, man skal kæmpe sig af. Det betyder rigtig meget i forhold til, hvordan man så møder hinanden på gaden bagefter. I hurt myself today. Jeg blev virkelig overvældet, da jeg på bootcampen fik at vide, at jeg skulle videre til live shows. Så da han ligesom sagde det, så tror jeg slet ikke, at jeg fattede det. Jeg blev bare sådan lidt paf. Vildt glad, men mest paf. Og så efter et par dage begyndte det sådan virkelig at gå op for mig. Det er virkelig svært at vurdere, hvordan mine chancer er til live shows. Jeg kan kun sige, at jeg vil gøre mit bedste.